Okay. Okay, men no feed, fordi jeg skal spise morgenmad. No feed. This speed. Because man ikke engang se dit ansigt. Don't have to my aura, it's just like... Okay, så jeg er Amalie, og det er Augusta, og vi er søskende. Augusta, jeg spiser. Rent faktisk, jeg spiser morgenmad, Augusta. I dag er det lørdag. I dag er det lørdag. Og vi spiser morgenmad. Kedeligt. Now you've done it. Right. Come on. Nej, jeg ved ikke, hvad jeg siger. Jo, okay. I dag er det lørdag. Og det er formiddag, og vi Ja. spiser morgenmad. Ja, du spiser morgenmad, jeg har spist morgenmad. Spiser æble, og Spiser jeg æble. drikker min kaffe. Mhm. Og jeg kan mig vaske tøj, og jeg skal til at male. Og lige nu er du inde i et lille hus, jeg har lavet, som jeg kan mig lave til min mor. Julegave. You saw it in the beginning. Ja. Keep up now. Så, So I'm gonna be quiet now for a little bit. Nej. Just to get over it. Okay, fortæl lidt om dig selv, Gustav. I think I already have. Like, Okay, så jeg er i gang med at lave det her maleri, som er noget for My Dreams. er det bare en drøm? Ja, det er, det er fra en drøm, jeg sådan hele tiden har. Men det skal vi ikke get into, men... Feeling a little like shy. I need to get en lille tankegang igen. Where have you Been? I don't know. I missed you. Done, finished, gone for. Luckily we have a second one. We got a second one. Ooh! Chicky. You have a chicky. Hvad tror du er like den næste ting, der kommer in fashion? Leggings er allerede sådan... Leggings er sådan en ting, der er inde igen. Ikke mig, der begynder... Nej, undskyld, hvad? Leggings, der er en... Begyndte med en ting igen. Hvad? Leggings er inde igen. Ja, that's true. Hvad vil vi gerne have, kommer sådan tilbage i fashion? Ørevarmer. Ja. Ørevarmer, jeg vil så meget gerne have ørevarmer. Men literally hver Christmas time, så når jeg prøver nogle i butikker, så er de for stramme og for små og sådan. Jeg tror, det er fordi, det er meningen til sådan børn og teenager. Men ikke at jeg siger, det burde være sådan. I won't do it. No one I've spent my entire life loving you. Det pisser mig af, for det er sådan like, no! Mit hoved. Til mit hoved. Og mit hoved er allerede småt i forvejen, så... How do you think I feel? How do you think I feel? I don't know, man. 7 minutter, Gustav. Alligevel. Tag lige min iskaffe med. Gustav rent faktisk ingen gider at se det der. Tag lige iskaffen med. Okay. Hey. Toast. What do you think of your teeth, love? Hvor Frankie? Hvor Frankie? Whoa, what the hell? Det her er den bedste. Det her er den bedste vegansk. Det her er den bedste vegan. Gustav. Det her er den bedste veganske iskaffe på jorden. It's really bad, guys. It's Jeg really har bad. smagt det. Jo, jeg har. And it was really bad. Dem, der rent faktisk forstår kaffe og kan lide kaffe, så ved vi, at det smager godt så.
Is this Ruby? That was not a fart. That was right. my foot on the couch. And my mother. Ooh. Stinky. Oh my god. That is evil. Jeg er ikke ond eller skrab. Jeg er hendes lille søster, okay? Jeg må godt... Storesøster. Malle lavede den her forleden. Jeg er din lille søster. Prøv lige at se, hvor pæn. Okay, det er bare en random tegning. It's so pretty. Random tegning, og så det Hun er stået til der, jeg er lille insane, søster. det er godt. Look at this. I nat, der lyttede jeg til... Sådan hjælper en med at sove. Og der er en, der virkelig kan få mig til at sove. Det er sådan... Jeg ved ikke engang, hvad det er. Det er bare sådan ambience, der sådan får mig til at sove. Men det får mig også til sådan... Jeg føler bare, jeg er sådan... Gustav, hvad laver hun? Nej, det er bare musetrapperne. Okay. Gustav lavede mega mange musetrapper. No. Ruby is biting and chewing on them. Yeah. Hvad vil du sige? I can see you. Nå, men så... Jeg ved ikke, hvad jeg vil sige. Honestly. Gussie, hun er addicted til at spise stærke ting. Til morgenmad så spiser hun jalapenos oven på hendes ostemad. Og nu spiser hun, det smager godt. Ja. Og så 10 minutter efter, så begynder hun at spise de her chips, som er fucking stærke. Det er ikke et problem, det er bare sådan... Holy smokes. It's a lot. Det er meget for maven jo, og det er meget for din mave. Husk at tage jeres vitaminer. Skal vi sige, det var det for nu, Gussie? Jeg skal lige bare prøve at slappe af, og så kan det være, der kommer... Det føler jeg også, jeg gør nu. Okay, fedt. Gør du? Nej. Nej. I have to go, I have to go, I have to go. Calm down. Så det er dig, der havde den. Jeg Gustav, jeg spiser. Rent faktisk. Dit hår gjorde sådan, hvad du vil. Der var sådan vind fra hendes bøvs i mit hår. Jeg er 23 år. Hun er... Okay, du er kun 23. Gustav, hun er 25. For real, hun er 25. Hun er 2 år ældre end mig. Get a big boy, I want a big boy. Give me a big, big. I need a big boy. Nej! Okay. I think it's gonna be a long Oh my god, den er 17 minutter lang nu. Kan vi ikke slutte den af nu, og så kan jeg redigere den, og så kan vi altid... Du har ikke set, hvad jeg har redigeret endnu. Vi slapper af. Yeah, just ready to chill out and then Har du taget din tetralin? you left it for no one face. Nej, det er et reelt spørgsmål. Have you taken your meds? Jeg tager min tetralin nu. Alright. Okay, hvor mange er der? 3, oh my god. There's always a half in the bottom where you can get it out. Sometimes a girl needs her half.
Wow. Don't do drugs, det her det er sådan medicin. Prescribed, ikke? Ja, vi har begge brug for medicin, okay? Ja. So what if we lost our mind? Jeg tror, jeg vil sætte mig til at male lidt. Being your authentic self. Jeg tror, jeg har fået håndeksem, fordi min... Ja. Wow. Fordi at jeg... Jeg ved ikke, hvorfor jeg lige sagde det. Jeg tror, jeg bliver så håndcreme. Jeg ved ikke, om jeg har så meget mere at sige. Honestly. Mit vasketøj er færdigt. Nå. Jeg tror, det var det. That's your cue to leave. Ja. Ej, nu gider jeg ikke mere, Augusta. Okay, jeg vil gerne lige sige sådan elegant farvel. Elegant.